Et hold forskere fra Danmarks Tekniske Universitet kan ved hjælp af et kamera diagnosticere sygdomme, måle forurening og analysere fødevarer. Jamen, vi har opfundet et slags kameraobjektiv, vi kan sætte foran et kamera til almindelig synelys, og på den måde kan vi konvertere infrarødt lys og detektere det i et almindeligt kamera til synelys, som er meget følsomt, som er meget billigt, og på den måde kan vi se ikke bare de tre synlige farver, men hundredvis af infrarøde farver, som fortæller os en masse om den kemi, som der findes ude i det infrarøde, og som er meget tydelig i det infrarøde, hvor der er nogle stærke signaler, så vi får præcis information omkring det, vi kan se ude i det infrarøde. Teknikken har været kendt siden 60'erne, men blev opgivet igen i 80'erne. Nu 30 år senere lykkedes det så endelig forskerne på DTU at få det til at fungere, hvor man kan analysere hele billedet af gangen og ikke som tidligere hver farve for sig. Ja, altså den største udfordring har været at få det her erkende, at vi kan konvertere et helt billedes farve på én gang. Og forstå, at det er en helt ny måde at anvende den her skift af bølgelængde af lyset, og gøre det for et helt billede på en gang, hvor man normalt tager en laserstråle og skifter farven på den, så har vi simpelthen taget et helt billede og sendt ind i de samme krystaller, som bruges i en grøn laserpointer, og fået det gjort effektivt på den her måde. Ja, de der forskellige bølgelængder herude af, så skal vi så bare have linear array siden, så man kan bruge. Indtil videre er det kun på forsøgsbasis, at de har fået det til at virke, og det vil kræve mange timer endnu, før det er helt færdigudviklet. Perspektiverne er, at vi kan se kemien og biologien af det her, så det giver os mulighed for at se for eksempel kræft på huden direkte, eller vi kan bruge det til fødevareanalyse eller fødevareovervågning til at se, om kødet er blevet for gammelt